Sokrates, tænk dig nogle mennesker i en underjordisk kugleagtig bolig. Den åbner sig langt borte mod lyset. Der har de fået lænker, siden de var små. De har lænker om benene og armene, og de kan ikke dreje hovedet. Ovenfor et stykke bag dem vandrer der en ild, og midt imellem ilden og fangerne skal du forestille dig en vej, der går opad. Tænk dig nu, at der er bygget en lille mur på tværs af vejen, ligesom det forhæng, der er foran dukkeføring i Mester Jagel Teater. Det viser dukkerne over. Det kan jeg godt forestille mig, Platon. Forestil dig så mennesker, som bærer statuer af mennesker og dyr på bilen. Det kaster skygger på væggen. Det er nogle mærkelige mennesker, du beskriver. Og nogle mærkelige fanger. Det er ligesom også Sokrates. I Matrix lever Neo uvidende i en konstrueret virkelighed. Vores virkelighed. Den består af en konstrueret idé af tid, irriterende chefer, konceptet penge osv. Den konstruerede virkelighed har det formål at blinde os over for sandheden. Kort og godt vil disse mennesker opfatte skyggerne som deres virkelighed. Det må de vel nødvendigt. Ja, det må de vel. Men man kan ikke bare sådan komme op af hulen, Sokrates. Man må hjælpes op. Vil man ikke hjælpes, må man tvinges. Neo bliver tilbudt en vej ud af sin hule og ud af The Matrix, nemlig den røde pille. Han bliver ligesom huleboen hjulpet, men valget er hans. Han skal selv sluge pillen. Forestil dig nu, hvordan det må være for dem at blive kureret for deres uvidenhed og løs fra lænkerne. Hver gang en bliver løs fra deres lænker og tvunget til at gå op og dreje hovedet, vil de få ondt af at gøre alt det. De vil blive så blinde af lyset, at de ikke vil kunne se den virkelighed, der før var deres. Ingenting i Neos virkelighed kunne have forberedt ham på den sande virkelighed. The Matrix virker for Neo først mere virkelig, end hvor han nu er havnet. Ligesom når kuglebroen bliver blindet af solens lys. Hvad tror du, han vil sige, hvis man fortalte ham, at det han så før var det rene pjat, men det han ser nu er virkeligheden? Bare fordi, at han er lidt tættere på virkeligheden. Tror du ikke, han vil synes, at det han så før var mere virkeligt? Jo, i høj grad. Når han så kommer op i lyset, vil hans øjne være blindet af lys, og han vil slet ikke være i stand til at se det nu, som nu. Du kan virkelig. Vel? Nej. Why my eyes, sir? You've never used them before. Nej, han ville have brug for det tilvænding. Først ville han kunne se skyggerne. Så ville han kunne se spejlbillederne i vandet. Og til sidst ville han kunne se tingene selv. Han kunne se himlen. Og til sidst ville han kunne se solen. I know kung fu. Trinvis bliver Neo bedre til at færdig sig i The Matrix. Ved programmering lærer han blandt andet kung fu. Til sidst kan han se The Matrix, som den er, nemlig bestående af koder, så når huleboren endelig ser solen. Men når så er de kommet op af hulen, så må vi ikke give dem lov til det, de har allermest lyst til. Hvad mener du med det? Men når de kommer op af hulen, så får de lyst til at blive op af hulen, men vi skal tvinge dem ned i hulen, hvor de kan beskæftige sig med fangernes problemer. Jamen gør vi dem så ikke uret? Vi tvinger dem til et liv, der er ringere end det, de kunne. Nu glemmer du, min gode ven. At loven ikke har forsigtet af én samfundsgruppe, skal have det bedre end andre. Men har forsigtet af hele samfundet, skal have det godt. Neo vender tilbage til The Matrix. Han ser den, som den er, og kan derfor manipulere den. Han har lært at flyve, som den oplyste huleboer har lært at tænke, og nu vender tilbage for at løslede andre huleboer. Vi skal derimod hjælpe og tvinge potentialet frem i hver en borger, så det sidste ende kan gavne samfundet. Men Platon, der er jo ikke nogen hule. Sokrates, du har luret den. Historien handler om samfundet. Hulen er uvidenhed. Og folket skal enten hjælpes eller tvinges op af hulen. For først når man kommer op af hulen, ser dagens sande lys. Da kan det ende gro.